Men som jeg tidligere har sagt, så mener jeg jo, at der er nogle politiske talenter, som ligger i støbeskeen, Rasmus Jarlov og Kasper Strunge. Og det bliver jo så det næste hold, som sandsynligvis kommer på Christiansborg efter et valg. Jeg tror ikke, vi skal have noget formandsvalg inden valget. Men siger du dermed, at du efter næste valg gerne vil se, at der bliver skiftet ud på formandsposten hos de konservative? Men det er jo helt naturligt, ligesom et fodboldhold, ligesom Barcelona har en talentfabrik, så har de konservative også en talentfabrik. Og jeg mener jo, at man skal udnytte de talenter, der kommer. Og hvis de andre får lov til at spille på førsteholdet, jamen så holder de enten op, eller også så kommer de til at spille for nogle andre klubber. Så efter næste valg skal Lars Barfoed skiftes ud med en af de yngre, er det det, du siger? Jeg mener, at man skal kigge på de talenter, der kommer ind. Jeg kan ikke tage stilling til, om Lars Barfoed skal skiftes ud, fordi han er jo en del af det konservative folkeparti, og det han skal, det er, at hvis han skal skifte, så skal det jo ske på et landsråd, så det kan jeg jo ikke bestemme eller ikke bestemme. Men kigger I ikke altid på de talenter, der er i partiet? Altid. Så der er ikke noget nyt under solen her? Ikke umiddelbart, men man kan sige, at det, der er nyt under solen, det er, at der rent faktisk er et vækstlag nedenunder dem, som sidder i Folketinget for øjeblikket, som er måske mere direkte og som taler lidt mere til folket, og som faktisk siger noget. Vi bliver jo ikke straffet for det, vi siger. Vi bliver jo straffet for ikke at sige nogen ting. Det gik tilbage for de konservative under Lene Espersen. Det har det også gjort under Lars Barfoed. Har du et bud på, hvorfor? Jamen, jeg tror, at en af årsagerne, det var jo, at man ikke blev tvunget på vægtskålen. Hvis man blev tvunget på vægtskålen, så havde folk jo sikkert bagefter sagt, at Lars Barfoed er genial og slå hånd med Vestager. Nu viste det sig, at det blev så ikke tilfældet, men derfor betyder det ikke, at man er idiot. Barfoed har været en del i medierne her den seneste uges tid på grund af sit privatliv. Har det betydet noget for din holdning til hans lederskab i partiet? Nej. Har han grebet det korrekt an, synes du? Nej. Jeg mener jo, at når man endelig rammer forsiden endda 2 dage i træk, så skal man måske udnytte det til at tale om politik, i stedet for at tale om sit forlisdæk.